Her står vi på til tops baner, og jeg har lige prøvet et par rigtig gode serievaner. En af dem var meget hurtig, men heldigvis beskyttet på træet. Nummer 2 var rigtig god, og nu skal jeg til den tredje her. Og det er sådan en dejlig landingsplatform. Det er faktisk støtte på alle sammen, så det er jo en rolig bruge. Det er et sted, hvor klikket, som er sikkerhedssystem, fungerer rigtig godt. Der er lige nogle enkelte steder, det er nødvendigt at opsummere, for at det suger helt godt, men det virker rigtig godt. Så nu tager du næste serievaner. Du kan bare komme med. Og endnu en rigtig god landing. Noget som alle kan være tjent med. Et godt område at komme ned over. Så nu er vi kommet i skoven. Jeg tror faktisk vi er... Nå, vi er ikke ved mål nu. Banen er lang. Der er en god... Hvad får noget for penge? Det vil sige. Vi er videre.